Simon Poulsen, du har været midlertidig cheftræner i Sønderjysk i en uges tid nu. Hvordan har den første tid været? Jamen, den har faktisk været ganske fin. Det hjælper selvfølgelig, når man får en sejr i pokalen. Og derudover så synes jeg, at vi har haft nogle fine træninger med god intensitet, så en god start. Ja, udover den dejlige sejr i Nykøbing, så kender du også klubben rigtig, rigtig godt. Har det også været en fordel i forhold til at komme ind til, og ligesom komme ind til spillerne og vise, hvilken vej vi skal gå? Ja, selvfølgelig. Altså, jeg har været en del af trænerteamet og kender alle spillerne og har været en del af klubben i mange år, så det er klart, det gør selvfølgelig, at jeg har et kendskab til det, og på den måde er det ikke så svært at falde til. Og mandag, der er der så en ny kamp mod Vejle. Hvad bliver det egentlig for en opgave, de har? De har klart så godt indtil videre. Jamen, det bliver en svær opgave, men også en opgave, som jeg bestemt mener, vi skal tage op og vi skal ud og spille vores spil. Det er et fysisk stærkt hold. Det har de også bevist. Det viste de også i pokalen mod Horsens, at selv mod fysisk stærke modstandere, der kan de altså også overmatche. Så det er klart, at vi skal selvfølgelig komme med en god fysisk pakke, og vi skal komme med noget energi. Og så skal vi selvfølgelig spille noget fodbold, så vi kan få det over på vores præmisser. Hvad vil det betyde for Sønderjysk at slutte godt af her i efteråret? Jamen, det er klart, det vil selvfølgelig betyde rigtig meget at kunne slutte godt af, så har vi et fantastisk udgangspunkt, når vi starter op igen. Det allervigtigste er, at vi leverer en rigtig god præstation, og vi får sluttet godt af. Det ligner, der kommer rigtig, rigtig mange mennesker på Sydbank Park. Vi forventer en sæsonrekord. Hvad har du at sige til dem, der måske overvejer, om de lige skal tage en sidste kamp på Sydbank Park, inden det bliver vinterpause? Jamen, det er klart, de skal selvfølgelig komme og bakke holdet op. Vi kan bruge al den opbakning, vi kan få, så, og det skal nok blive en rigtig, rigtig fed kamp. Så jeg synes helt klart, de skal komme på stadion.